Altså, vi har fået stillet det som en velfærdsudfordring, så vi synes jo, det var spændende med de her socialt udsatte. Vi vil jo gerne høre meget mere om det, men det er ikke vores opgave i det her. Vores opgave er at sætte en proces i gang. Det er jeres opgave. Når vi skal ud som lærer og socialrådgiver og administrator, så skal vi bare have et overblik og se på billedet på en anden måde. Ikke? Hvordan arbejder man med børn og familier og sådan noget? Hvad kommer de fra? Hvordan kommer de fra? Hvordan arbejder man videre? Altså de forskellige steder. Og det synes jeg alle, og specielt måske socialrådgivere, de har godt af at komme ud og se virkeligheden, ikke også? Fordi det kan meget at man sidder ved et skrivebord og fordele ud mere fra regler og rammer, end ud fra menneskene, der kommer af os. Så vi har håbet, at vi har synes, det var spændende. Arbejde lidt. Ja. Jeg har da bare misforstået et eller andet. Jeg troede, vi fik serveret et eller andet. At I skal gøre sådan. Nej, jeg står nok aldrig ved det. Det er alle de år, jeg har man kan sige, at det vi kommer med, det er selve processen. Og det er jer, der kender målgruppen, det er jer, der arbejder med den. Vi ved ingenting om det. Så derfor så er det svært for os at komme og sige, sådan skal I gøre det. Fordi det er ikke meningen. Det er jer, der skal løfte opgaven. Så vi stiller bare processen og rammerne for, at I kan arbejde med det. Og som du siger, så bliver det lidt mere, når man har nogle redskaber, og man kan sætte nogle andre ord på, end man er vant til, så bliver det lidt mere konkret at arbejde med. Så det kan man sige, det er det, der er gaven, det er de her redskaber, hvordan arbejder det. Men jeg synes, at vi har fået meget mere fokus. Det har jeg i hvert fald på. Altså, hvad er det for nogle ting, man kan være fat i? Det er noget meget godt. Jamen det synes jeg også, men også fordi vi er 4 forskellige personer, der sidder og snakker om det. Og jeg kender måske ikke hinanden helt så godt i forvejen, så det der med at og det gør jeg ikke. Hvad siger du, Anna? Det vil jeg altid. Det skal ikke komme ind på det. Nogle mere end andre, ikke også? Jeg har kun været med i 1,5 år, for eksempel. Det må da være sig i mange år, ikke?